Det er AS News, og folk de ser for meget fjernsyn. Det skal vi gøre noget ved. Vi kan se en, der gør det alt for meget. Se. Han gør det alt for meget. Og hvad siger du så? Ham der. Hvad siger du? Synes du, at de ser for meget fjernsyn? Nej. Nå. Okay. Så går vi herhen igen. Så, vi må hellere. Og så, det var det, at folk de ser for meget fjernsyn. Okay, velkommen. Vi skal besøge verdens mest koldsvart. Han kommer straks. Han kommer. What's up? Giv det en kram. Okay, mens han skal ræge hans hår, så kan jeg godt lige se nogle reklamer. Hvad koster det? 82 kroner. Hold kæft, det var sgu da dyrt. De er på tilbud, altså. Kan jeg få et dårligt tilbud nu? Du går lige ud. Nu er vi vendt tilbage fra reklamerne. Desværre har vi altså ikke mere for nyhederne i dag.